netmediet Flygtninger og Fred bringer her et interview med en ung kvindelig aktivist, som med en spraydåse tegnede Dyt for Fred på kørebanerne foran Hotel Cromwell Hvide Hus i Aalborg den 1. september 2021, hvor der var våbenmesse. Aktivisten kaldte sig og bekender sig til at være fra Extinction Rebellion. Det var dig, der tegnede med rødt Dyt for Fred på gaden her foran Hvide Hus i Aalborg, hvor der er en våbenmæssig øjeblik, hvor man har inviteret regeringen og så videre til at snakke om våben, sælge våben, købe våben. Hvorfor står du, hvorfor du tegnet Dyt for Freden her foran? For mig er der flere årsager til, at jeg skrev Dyt for Fred, både fordi jeg synes, det er super vigtigt, at vi borgere ved, at den slags sker her i Danmark. Det er internationale firmaer, der kommer og holder den her våbenmesse i Aalborg, og det er ikke noget, man har hørt super meget om, så jeg synes, det er vigtigt, at det er noget, vi ved sker. Og jeg synes også, det er vigtigt, at når folk så dytter, så kan dem, der holder messen, se, okay, det er faktisk noget, borgerne er imod. Folk synes måske ikke, at våben er den rette vej til fred. Jeg synes selv, det er ret ironisk at stå der med en maskinpistol og være sådan der, ja, vi kommer og skaber fred. Det tror jeg også, at der er mange andre, der synes, og det kan man vise nu ved en opfordring, der står på vejen Dyt for Fred. Ja, og der er ingen, der visker det ud, så det får lov at stå hele dagen og i morgen også. Der er også våbenmesse i morgen. Ja, det er der netop. Ja, jeg håber, at det får lov at blive der længe som et tegn på det, der sker. Men politiet kom jo. Ja. Politiet kom så og stoppede os, hvilket jeg vil sige er ret unødvendigt og ikke særlig sådan, ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, at politiet skrider ind på den måde, viser os bare, at der er nogen, der har noget at skjule herinde, eller nogen, der ikke er så sådan glade for, at vi laver opmærksomhed på det, fordi ellers ville de jo være ligeglade med en flok, der tegner lidt kridt på vejen. Du tænker på, at politiet, de er blevet tilkaldt af nogen. Ja, vi snakkede med eller da jeg stod med politiet, så kom der også nogen ud indenfra hotellet, og jeg var sådan, ja, det var den her person og den her person. Og jeg gjorde så meget opmærksom på, at sådan, ja, de havde ringet, og der var, de var blevet kimet ned på. Det var altså hotellet, eller også nogen fra våbenmessen, der har ringet? Dem, der holder det. Og man kan se, nu så jeg lige en politibil med at komme kørende herude forbi. Så jeg tror også, de holder lidt øje med os nu. Men det er også godt at vide, eller sådan, nu har vi lige haft lidt kontakt med politiet. Nu ved vi sådan, okay, hvilket humør reagerer de meget, sådan prompte, eller er de lidt mere loose med os? Hvordan reagerer de i dag? Så ved vi sådan lidt, hvad vi skal regne med dem til det næste, vi har tænkt os at gøre. Altså, nu er det egentlig vist, de ikke kom, men den organisation, der er med i, når forbyder atomvåben, ICAN Danmark, har jo annonceret, og fredsaktivisterne her i Aalborg har annonceret mødet stor stil på forskellige medier, og vi må godt være her, fordi vi er ikke en demonstration, vi stiller ikke noget op, vi står bare med et banner, og det må man gerne uden at anmelde det. Vi har jo demonstrationsfrihed, forsamlingsfrihed i Danmark, det står i grundloven, så det er helt i orden, men hvad begrundelse gav de for at skrive ind over for jer? Altså begrundelsen var, at vi forstyrrer trafikken. Vi er blevet sigtet med ordensbekendtgørelsen. De vil ikke gå i dybden med, hvilke paragraffer de vil bruge. Så det virker som en lidt løs sigtelse. Og igen, vi tager den også i retten. Vi klager over, at vi er blevet sigtet for højst sandsynligt en bøde, og det synes jeg ikke er i orden, når man bare står og tegner med kridt ude på vejen. Det har vi alle sammen gjort, da vi var børn. Men de er bange for, at bilisterne, de skal miste opmærksomheden og køre forkert, køre på hinanden eller sådan noget. Synes du ikke, det er en rimelig betragtning, at I forvirrer bilisterne? Jo, det kan man selvfølgelig godt sige. Den er også lidt på kanten selvfølgelig. Det var meningen, at den skulle ligesom gå lidt til kanten, hvor den både kunne vippe til den ene side og den anden side. Ja, men budskabet er klart nok. Dyt for fred, det er jo enkelt budskab, og det er der jo ikke nogen, der kan være uenige i. Så det er egentlig svært
og sigte jer for at have skrevet det. Der er jo ikke sket en ulykke endnu i hvert fald, af den grund. Ej, jeg håber virkelig ikke, der kommer til at ske nogen ulykker af, at jeg har tegnet mit kridt på vejen. Det tror jeg ikke, jeg har tænkt. Men helt ærligt, er du ikke lige smule glad for, at politiet de vil skære opmærksomhed, så er der altså andre, der er flere, mange hundrede bilister, der har set politibilerne holde her og har kigget på det mere interesseret. Mm-hmm. For hvad er det for noget, når politiet var der? Mm-hmm. Jo, det er jo altid spændende. Lige pludselig, når der er blå blink. Jo, jeg tror også, jeg er glad for lige at snakke med dem i dag. Vi har også flere ting, som sagt, som vi har tænkt os at gøre senere, så de skal nok komme igen, så vi har nogle flere planer for ligesom at få skabt noget modstand mod den her våbenmesse, som altså er derfor, vi er her i dag. Ja, I kom helt fra København af, så I skal jo have noget ud af dagen, når I er her. Er I også i morgen? Ja, vi er her også i morgen. Ja, ja, men du skal op og vise flaget. I har noget banner. Hvad står der på dem? Der er en, hvor der står stop finansiering af krig og menneskeliv over profit. Ja, jeg synes selv nemlig, det er ret problematisk det her med, at der er folk, der simpelthen tjener penge på krig og lobbyister, der sidder og er for krig. Det synes jeg er frygteligt. Ja, og nogle af dem der termer lige blevet knaldet på, at de stiller våben ulovligt. Så det er Danvors fundet ud af. Men at du kommer altså fra blandt Extinction Rebellion, sådan. Ja, jeg tror, jeg ser lidt mig selv som en, der arbejder lidt rundt i nogle forskellige organisationer, uden egentlig at have knyttet mig til en organisation. Men jeg har lavet ting med Extinction Rebellion, og vi har også lavet ting med Baltic Partner Attack. Mest laver jeg klimating. Så det er også lidt noget nyt at prøve at arbejde direkte med våben og krig. Men jeg synes, alle de her kampe hænger jo sammen. Så det stort set det samme. Det er nok den væsentlige pointe. Det gør de netop, og det er også de samme mennesker, man ser. Det er det jo. Miljøfolket har bare ikke rigtig taget det med militarisering, med alt det der CO2-udslip, der kommer som følge af krig og oprustning. Og den anden side, en ting er, at man forurener naturen, og den anden forurener man jo også menneskernes sind ved at bilde folk ind, at vi skal jo bange for russerne og kineserne osv., og vi skal opruste. Så er det svært at samarbejde, som det er nødvendigt for, at vi kan redde jordkloden, som vi må fælles om. Ja, og klimakrisen skaber flygtningen, så klimakrisen skaber krig. Ja, det er simpelthen en ond spiral. Det er det i hvert fald. Så jeg håber, at I kan høre jer lægge mærke til at ende på Hvide Hus, for det er en dem, I skal nå og træne barmsen, forsvarsministeren og sådan noget, så de ikke bruger vores skattepenge på oprustning. Ja, netop. Vi håber i hvert fald også, at de ser os derinde. Og det er også derfor, vi har skrevet Dyt for Fred. Vi har skrevet Dyt for Fred, fordi de kan se borgerne dytter. Det kan de høre, når de sidder derinde og holder møder og kigger på våben. Ja, det er jo sådan set. I er nok kommet igennem lydmuren. Ja, det er også en bus, der dytter. Det var ordentligt dyt for lidt siden. Ja, men jeg siger mange tak. Ja, det hedder du. Jeg siger mange tak, og helt med det, men jeg håber ikke, politiet kommer mere. Nej. Ja, vi håber, de er søde i hvert fald. Jeg er med slut på interviewet med Ea, aktivisten fra Extinction Rebellion, som skrev Dyt for Fred den 1. september 2021, på dagen, hvor der var våbenmesser på Hvide Hus. Interviewet var Arne Hansen fra Flygtninge og Fred. Man kan også høre interviewet som podcast på Netmediet Flygtninge og Freds hjemmeside flygtningeogfred.dk, som kan tilgås også fra ens mobils podcast-app og fra YouTube. Man søger bare på Flygtninge og Fred, gerne i anførselstegn. På flygtningeogfred.dk ligger der sammen med lydfilen også tekster og billeder, og man kan kommentere.
om man kan abonnere på Flygtninge og Fred.